Så danser man med et bræt over forkert. Se, det er helt skævt. Se, nu tegner han lige linjer på alle siderne. Nu putter han ned i hurlbenen og skrammer den godt nok til, så den ikke falder ned. Så tager han saven, finder stregen, han tager savler på, og så saver han. Eller laver en hul, så det er, at han kan save i. Nu har han sat den lige helt præcis, helt lige over. Og det er det.